Er der mere vand? Skål. Ja. Vil du også gerne have? Jamen, skål så. Hvem er rullepøl? Ellers tak. Ved I hvad? Det nytter ikke noget. Det bliver bare ikke til noget uden dem. Godt nytår nede i Italien. Ja, så Ja. er det rigtig meget. Vi Ses glæder. til februar. Vi ses til februar. Ja, vi ses. Ja. Yes. Skal det. Nå, jeg går ud og lurer lidt. Ja, jeg går i gang med at støvsuge. Jeg vil spille iPad.